Nå, nu skal jeg lige tage med på en rundtur gennem Hotel Atitlans have. Det her det er jo en af mange muligheder for at overnatte, og det er jo så en af de rigtig luksuriøse, må man sige, her ved Lago de Atitlan, som er en af Guatemalas topdestinationer. Denne her have, den betaler man for at komme ind på, hvis man ikke bor på hotellet. Og her er papegøjer, og faktisk er det helt utroligt fugleliv, og endda vilde fugle. There's so many there. Hopefully you get to see toucan. Tucanes. This one is so nervous. Yeah. Los tucanes del Caribe. Så går man igennem hotellet. Det her værelsen er den her del af det i flere etager. Og ja, jeg ser hvad sker her igen. Hallo. Muy bien, gracias. Så kommer man ud for altanerne. Pues aquí bien bonito, aquí vamos ahorita ya para la lancha, vamos a ir a la población que era de Socorro. Sí, y le voy a recordar de su chalito, ¿eh? Og herude i haven der er simpelthen kolibrier. I hvert fald 3 slags, har jeg set her til morgen. Men man skal nok være tidligt ude for at se dem alle sammen. Masser af fugle, der suger nektar, uden at være kolibrier i øvrigt. Og hernede ligger søen. Den store attraktion med dens mange vulkaner. Se puede imaginar una moto muy pequeña con 2 policías que la teníamos que estar esperando a cada rato. Og derude der sejler man jo til små landsbyer på forskellige sider af søen. Okay. Ajá. Let's go to here. Oh, shit! Fuck! Og så kommer man simpelthen ned til søen her, hvor man kan sejle fra. Ja, hvis man har lyst, så kan man også tage helikopteren, der er heliport derovre. Men der er på vulkanerne, det er det vi kommer her for, og søen selvfølgelig. Og man så vælger at bo på den her måde, man vælger at bo til 30 kroner per nat, det ændrer nok ikke på, at oplevelsen af at være her er fuldstændig fænomenal.